Madsen Bolignævne, de erindrer mig måske. Ja. Undskyld, hvorfor gør de det? Foreligger en misforståelse. Jo. Hils Søren og sig tak for besøget. Søren. Så en forklaring. Madsen. Hvilken Madsen? Bolignævnsmanden. Nå, han er en ægte statsautoriseret bolig, Madsen. Jeg har sagt til Lene. Har du slet ikke noget med ham at gøre? Mm-mm. Jeg har ingen lejlighed. Hvor er Lene? Nej, du har vel ingen lejlighed. Hvor er Lene? Lene, hun er på Danatera for at tage et interview med Jarl Kylle. Den svenske professor Higgins? Charmørbræderen? Hvorfor er jeg ikke med? Der er noget, hun ville ordne på egen hånd. Det er for stift. Hun er min kone. Ved du hvad? Nej. Farvel så længe.